God dag alle sammen. Velkommen til en ny serie. Jeg er ikke sikker på, hvad den kommer til at hedde nu, men det kan I jo se i titlen. Det kommer til at handle om mine træninger. Det kommer til at være en gennemgang af hele min træning, i hvert fald en af dem. Jeg er ikke på et direkte program, men det kommer i hvert fald til at være en helt normal træning for mig i de forskellige dage, jeg har i mit split. Så se frem til 7 eller 8 forskellige videoer med min træning og min lækre stemme over dem. Jeg vil forklare mit valg af øvelserne. Jeg vil forklare lidt rep ranges, formen, hvorfor jeg synes, det er gode, og alle mulige topsprøde ting. Så jeg håber, vi stay tuned til denne video og de kommende. Den første øvelse, jeg laver, som jeg har gjort over de fleste de sidste måneder, er incline barbell bench press. Jeg synes, det er en suveræn bedre øvelse end flat bench press, mest fordi den eliminerer lidt, man kan sige, at din triceps og front del overtager, og på den måde, der bruger du dit bryst bedre, så derfor det starter med den. Jeg holder normalt til rep ranges fra 5 til 12, nogle gange kan jeg også godt lide at køre 15, men da jeg har problemer med min albue i high rep, så holder jeg mig lidt væk fra det. Denne dag, der valgte jeg at gå efter nye PR, 5 sæt af 8 med 75. Om så gennem på uger, så regner jeg med måske at køre 5 gange 8 med 77,5, og på den måde, der øger jeg min reps, man kan sige, og holder styr på, om jeg bliver stærk eller ej. Som jeg også kan se et lille tip, jeg gør det i et squat-stativ på grund af Fitness World, i hvert fald her hos mig. Incline, man kan sige, selve bænk er meget, meget incline, den er meget, meget stejl incline, jeg tror den er på over 30 grader. Personligt synes jeg, at du bruger brystet meget bedre på en lav incline, og det er derfor, jeg sætter en bænk ind under et squat rack på 15 grader, og så føler jeg, at det er en langt bedre øvelse. Man kan også generelt tage mere vægt på den, men generelt siger man også, at en lille incline eller en lille decline er langt bedre til at få brystet til at arbejde i øvelser, i stedet for bare en helt flad bænk. Den næste øvelse, jeg gik videre til, vil være min anden yndlingsøvelse. Det er incline dumbbell press, ved min yndlingsøvelse værende incline barbell press. Her i dag, der valgte jeg at gå efter nogle forholdsvis tunge reps. Normalt kan jeg godt lide at køre noget lavere vægt på, man kan sige, incline dumbbell press. Og så prøve at få nogle højere rep ranges. Ellers kører jeg direkte omvendt og prøver at gå efter, man kan sige, nye PR på 3-5 reps. Men det der tog 32 kilo. Jeg gik ikke op og ned i vægt, men jeg valgte at gå efter 6-10 reps. Jeg fik omkring 8 reps alle 4 sæt, tror jeg var. Jeg kørte, og det synes jeg også er forholdsvis godt i forhold til, at jeg ikke er verdens stærkeste i den her øvelse. Når jeg især meget kører den, det skal lige sige, at de her klip er speedet 10% op, så vil jeg kunne se, at jeg kører meget langsomt ned, og det er fordi, jeg fokuserer på den negative del, hvor du, man kan sige, ødelægger flest muskelfiber, og på den måde kan vokse det større. Så jeg fokuserer altid på en ordentlig form i incline dumbbell, for ellers føler jeg slet ikke, man kan bruge den øvelse til noget. Det supersættede jeg med floor flies, som jeg synes er en rigtig, rigtig god øvelse. Så i stedet for, at du ligger på en bænk og laver flies, så kan du gøre det på gulvet, hvilket eliminerer lidt den overtagelse af skulderen, og man kan sige, det pres, man kan sætte på skulderen, hvis du i hvert sæt, specielt når du kører incline flies, kan du sætte stor fokus på skulderen, hvilket ikke er meningen. Så det, du stopper lige præcis på det tidspunkt, hvor du rammer albuen i gulvet, er en rigtig, rigtig god måde at virkelig på fokuseret på brystet, i stedet for, at din skulder tager over. Som vi kan se, bruger jeg også kun 14 kilo i floor flies. Normalt kører jeg 22 kilo i incline på en bænk, men tager en lettere vægt i floor flies og får fokuseret på teknikken i stedet for. Den sidste brystøvelse, jeg valgte at lave i dag, var den altid så kendte armbøjninger. Jeg valgte at tage 10 kilo på ryggen for at sætte min rep range en lille smule ned. Så efter jeg lavede de 10-12 reps, der smed den af, og så lavede jeg 10-12 reps igen. Husk virkelig at fokusere på brystet i den her øvelse, da det er en forholdsvis nem øvelse at virkelig fokusere på brystet og squeeze brystet i. Da man normalt kun bruger kropsvægten til den her øvelse, er det en nem måde virkelig at fokusere på at køre langsomme reps og virkelig få kort brystet og virkelig squeeze brystet, og så få det maksimalt ud af øvelsen. Herefter gik vi så videre til seated barbell skulderpres som den første skulderøvelse. Jeg lavede en øvelse, der lignede den her i Loaded Gym sammen med Anders Trost, men da vi ikke har det samme stativ, den samme maskine, så var jeg nødt til at finde på noget selv. Så jeg satte en bæk ind under et squat-stativ og lavede et setup, der lignede pinpress til skulder, eller man kan sige også til bænk, og så prøvede jeg på den måde. Det virkede meget godt, jeg kunne ikke få 100% full range of motion, men jeg kunne få omkring 90%, så det synes jeg egentlig var helt fint. Jeg startede med at lave et dropset med 2-5 på hver side og droppede helt ned til stangen. Bagefter gik vi til 10 og 5 på hver side, hvor jeg så droppede 10'eren og kørte det kun et drop. Rep range var alt fra 6 til 12 reps, og igen fokuserede jeg på den negative del, som jeg også kan se i klipsene. Jeg valgte at lave den her øvelse, ikke fordi jeg synes, den er sindssygt god. Jeg synes, den var rigtig, rigtig god, da jeg kørte den i Loaded Gym, men på grund af setupet ikke er 100% det samme,
så synes jeg ikke den er lige så god. Jeg vil måske prøve den igen med et andet setup, men jeg regner med, at jeg holder mig til, hvad hedder det, dumbbells, når jeg kører skulder, som jeg har gjort det meste af min træningskarriere. Normalt der vil jeg også køre, hvad hedder det, Arnold press i stedet for normal skulderpres, men det er bare fordi min albuer har det bedre med det. Jeg holder normalt en lille smule ud fra skulderbredde, da jeg føler, at det er det, hvor jeg er mest eksplosiv og kan tage allermest vægt på. Men normalt er afstanden mellem, hvad hedder det, hænderne helt op til en selv. De sidste to sæt, der gik jeg med 60 kilo efter så mange reps, jeg nu kunne. Da jeg trænede sammen med Anders i Loaded, der fik jeg 60 for 5, men der var det den første øvelse, så jeg tænkte, at jeg lige ville prøve, hvad hedder det, 60 og se, hvor mange jeg kunne få. Formen var der ikke helt, hvilket irriterer mig lidt. Jeg er ikke den person, der normalt slækker på formen, når det kommer til tung vægt, men jeg tænkte, at jeg ville prøve bare for at se, hvor jeg lå henne. Jeg kan meget godt lide at køre tung skulderpres, men for det meste siddende, da jeg føler, at jeg tit får lænet mig til bare for meget tilbage, hvilket godt kan sætte rigtig, rigtig meget stress på ryggen og ikke er særlig sundt. Efter at have kørt den compound-øvelse, gik vi videre til noget lidt mere isolerende, hvor vi kørte One Arm Cable Lateral Raises superset med One Arm Banded Lateral Raises. Jeg kan bedst lide at køre med kabler, lateral raises, der jeg føler, at jeg kan fokusere lidt mere på lateraldelen eller lateraldelen af skulderen, altså siden af skulderen, i forhold til dumbbells, hvor jeg føler, at jeg tit får bare svinger vægten op og ned, uanset hvilken vægt jeg tager. Nogle gange går jeg også lavt ned vægt og prøver virkelig at fokusere på kun at bruge siden af skulderen, men jeg føler tit, når jeg går så lavt ned vægt, at jeg ikke rigtig får noget ud af det. Men derfor gør jeg det i kablerne i stedet for, og det synes jeg virkelig rigtig, rigtig godt. Jeg kørte omkring 15 reps. Jeg kan ikke lide at køre tungt, når jeg kører lateral raises i kabler, så igen, så svinger jeg bare. Og igen også på, hvad hedder det, på banded lateral raises fokuserer jeg virkelig på, man kan sige næsten at limit min range of motion, så jeg virkelig kun fokuseret på siden af skulderen. Jeg supersættet med banded lateral raises for at få det bedste pump og lige få det sidste ud af skulderen. Herefter gik vi videre til noget front delt. På min brystskulder og tricepsdag, der laver jeg. Starter med bryst, det får jeg videre til skulder, og skuldertræningen er delt op i en lateral del og en front del. Så er jeg normalt lidt en eller to øvelser til siden og en eller to øvelser til fronten. Jeg startede med at lave cable front raises kun med 4 kilo, men jeg prøvede virkelig at fokusere på at bruge min front delt, hvilket er en af de, in my opinion i hvert fald, sværeste muskelgrupper er virkelig at få et godt squeeze i. Og jeg føler, at hvis man virkelig holder godt fast på kettlebellen, så kan man få rigtig godt squeeze med, da der er mere, hvad hedder det, vægt væk fra ens hånd, i stedet for vægten sidder rundt omkring hånden, hvis det ikke er mening. Det supersættede jeg med front raises i en lateral raise maskine, som jeg så, hvad hedder det, Brad Rowe lave, og det synes jeg er en rigtig, rigtig god øvelse. Så hvis du træner i Fitness World, kunne det være en god ting at prøve. Lad være med at sætte vægten for høj, og så finde ud af, hvordan du vil have sætte din krop i forhold til højden på sædet og sådan noget, og så kan du få et rigtig godt squeeze, men lad være med at sætte vægten for høj. Herefter sluttede jeg af med noget triceps. Jeg startede ud med at lave en short head øvelse, og supersættet med en long head øvelse. Den short head er cirka 1 tredjedel af tricepsen, hvor det long head er 2 tredjedel af tricepsen. Long head er også bunden af tricepsen, når du står og laver front double bicep, og det er normalt den, der får din arm til at se rigtig, rigtig stor ud. Så jeg startede med at lave rope tricep pushdowns, og jeg supersættet med rope overhead extensions. Normalt der kører jeg ikke særlig tungt i tricepsøvelser, men det er fordi, jeg har haft problemer med min albue. Og især på overhead-øvelser har jeg rigtig, rigtig svært ved at få tung vægt, så jeg holder mig altid forholdsvis lave reps, men virkelig, virkelig fokuserer på den negative del og få et rigtig, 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 rigtig godt squeeze. Det var videoen. Jeg håber, I nydte den. Den var en lille smule stresset igennem, men det her det er et work in progress. Jeg skal lige lære, hvor lange jeg er nødt til at sætte mit træningsklip, fordi den her gang, der satte jeg dem for korte, og havde simpelthen ikke nok tid til at snakke over dem. Men I må lige sige til mig, om det er okay, at sådan nogle videoer her må gerne blive en 12-13 minutter, eller at de gerne skal være på den her længde. Det er svært for mig at få alt ind, hvis de kommer på den her længde, men hvis I får 12-13 minutter, tror jeg godt, jeg kan få det hele med. Problemet er bare, der sker ikke så meget under træning, men hvis I godt kan lide det bare træning, og mig, der snakker om selve træningen, giver nogle tips, et eller andet, så må jeg meget gerne skrive en kommentar om det. Ellers så håber jeg, at I har nydt den her video, og hvis I godt kan lide de her type videoer, så må jeg meget gerne skrive en kommentar. Og ellers så håber vi ses i næste video. Mange tak, fordi I gad sig med. Hej hej.